sommerferie. Der var engang en familie, hvor det var far Christian, mor Diana, en pige, der hed Adriana, en dreng, der hed Romeo, og en pige, der hed Tamara. De ønskede sig virkelig at komme på ferie. En rigtig lang og hyggelig sommerferie. De vidste ikke rigtigt, hvad de skulle, men en dag, så kom der nogen forbi og ville fortælle dem, hvad det var, de skulle på deres ferie. De skulle starte med at køre bil, og de skulle køre rigtig længe. Og mens de var ved at køre, så skulle de pludselig med en færge. Med færgen, der sejlede de over, og så kørte de videre i rigtig lang tid. Pludselig så kom de til en by, der hed Paris. Og i Paris kan man finde noget, der hedder Eiffeltårnet. Man kan finde noget, der hedder Triumfbuen. Og man kan sejle på en flod, der hedder Seinen. Her skulle de opleve denne fantastiske storby. Og når de havde været der i nogle dage, eller måske bare en enkelt dag, så skulle de videre til noget andet. De skulle ud til et fantastisk sted, som hedder Disneyland Paris. Og her er der en tanke på, hvad det er, de kan komme til at opleve. Mara måske møde nogle prinsesser og danse sammen med dem. Romeo, han skal bare møde en superhelt og give ham et ordentligt kram. Adriana, hun skal møde sin heks og lære nogle flere tryllerier. De skal være sammen med mormor og bedstefar. Rigtig god tur til dem alle sammen.